Thank you.
Har I set den her? Har I set den her? Ja, det er for en livlig ko. Gjør det, ja.
kam ein Messegäste im Ohrlein. Juli, Görlein. Ja, ja, Tedi. Was? Ja, ja, Tedi. Ja, det var en ordentlig knogle. Nogle gange så spørger folk, kan den godt spise sådan en stor knogle? Den kan da i hvert fald spise på den. Du skal huske, jeg klemmer her. Jeg giver den et lille bid, hvis de hopper op af mig. Det var lidt svært, når der lige er så mange valpe på en gang. Så skal man være lidt hurtig. Er det et godt ben? Det er et godt ben. Hvad er resten af flyet? Det var grimt da. Det var grimt. Det var godt. Det var godt. Er det fint? Det er meget mærkeligt, jeg snegler. Jeg trænger til at forklippe, at jeg snegler. Måske skal man lige klare. Ej, hvor er den fået lyd, må jeg sige.